Dressur går ud på at danse med hesten. Hvis du er en rigtig dygtig dressurrytter, bliver du og hesten nærmest til en enhed, der danser sammen. Der rides på en dressurbane, hvor hesten gennem gymnastiske øvelser skal lære at adlyde den mindste kommando fra rytteren. Udefra skal man ikke kunne se, hvad rytteren gør, men det skal i stedet ligne, at hesten gør det hele af sig selv. Det gælder om at få det til at se så flot og samtidig så nemt ud som muligt, selvom dressur faktisk er en af de sværeste sportsgrene i verden, fordi det kræver så meget kropsbevidsthed og tålmodighed af rytteren.